Hej og velkommen til Udebat. I anledning af folketingsvalget på tirsdag den 13. november har vi i dag inviteret 3 unge folketingskandidater i studiet for at høre nogle af deres politiske versioner. Og med os fra Dansk Folkeparti har vi Rebecca Holst, og fra De Konservative har vi Rasmus Jarlov, og fra SF har vi Ida Auken. Og der er jo mange emner, man kan berøre i sådan en valgkamp, men her i Udebatten har vi valgt at fokusere på miljø og velfærd på universiteterne. Og vi lægger ud med miljøet. Og til dig, Rebecca, vil jeg gerne starte med at spørge dig om på Dansk Folkepartis hjemmeside, der synes jeg, det er svært at finde noget i forhold til miljø og klima, og hvad I vil gøre ved det. Hvordan kan det være, at det ikke bliver prioriteret højere i Dansk Folkeparti? Det er et godt spørgsmål. Jeg synes også, at vi prioriterer det i hvert fald internt, og vi er også med på i hvert fald at gå med på en masse store forliger. Når det er sagt, så vil jeg sige, at vi er ikke særlig meget uenige med konservative og venstre på miljøområdet. Vi går ind for, at vi skal satse på vedvarende energier. Vi skal satse på at få mere sund energi til Danmark. Vi skal satse på, vi skal satse på vedvarende energier, det fik jeg sagt. Men derudover